Yeah, that's out of Shenandoah National Park, i staten Virginia. Jeg har cyklet det meste af dagen her. Det har godt nok været, rimelig hårdt, synes jeg. Rigtig mange bakker. Men det har også været oplevelsen værd, vil jeg sige. Jeg kom cyklen lidt tidligere op en bakke, hvor der så var, jeg kigger op på mit styr, og så der står der en bjørn 3 meter fra mig. Det var ret chokerende, altså. Men det er den første gang, jeg har set en bjørn, så det var da sådan set rimelig fedt, vil jeg sige. Men ellers har der været lækkert her. Der har været super fed udsigt, og der har været solen er begyndt at stå op nu, og det er da rart. Tidligere var der det har regnet utrolig meget i går og i dag. Så og mine ting er godt nok blevet lidt våde. Mit pas og mit flybillet er fuldstændig gennemblødt. Så det er ikke så godt, men det må jeg jo finde en eller anden løsning på. Prøve at lade det tørre eller sådan noget. Jeg har mødt nogle super fede mennesker her i parken, og folk har givet mig gratis mad, og jeg har mødt nogle to andre, der også var ude at cykle, som har også været cyklet tværs over USA. Og det har bare været en fantastisk fed dag, og en rigtig, rigtig fed oplevelse indtil videre. Så og området er jo virkelig, virkelig smukt, altså, så det kan jeg i hvert fald ikke brokke mig over. Ja, det har været det hele værd, indtil videre i hvert fald.